I min optik, så skal arbejdsheste bruges til at arbejde med. En af dem, der arbejder med at bevare den jyske hest og dens egenskaber som arbejdshest, er Gitte Kragelund Bukholdt fra Rødding. Jeg er helt tosset med at arbejde med heste, og når jeg siger arbejde med heste, så mener jeg det ret bogstaveligt. Så er det arbejdsheste, som vi kører med. For eksempel ved pløjning, og som i dag her, hvor vi høster med selvbinder. Det er min helt store hobby og passion. Udover det, så bruger jeg hestene til skovarbejde, og jeg konkurrerer i det, der hedder tømmerkørsel, og også med arbejdsheste. Gitte Kragelund Bukholdt har ikke interessen fra fremmede. Min far havde jyske heste, da jeg var barn, og avlede jyske heste. Og så har jeg sådan set haft jyske heste, og senere også andre typer, men ellers haft jyske heste inde på livet hele min tilværelse. Men hvad kan en jysk hest egentlig bruges til? Tidligere har den jo været brugt til alt, inden for tungt arbejde, pløje, have, radrensning, køre møg, køre til byen, køre til mølleren, høste, som vi gør i dag, osv. I dag bliver de jo primært brugt til hyggeheste, og jeg plejer at sige til at spise græs med, som mennesker, der synes, at det er en dejlig hest at have gående. På Hygum Hjemstavnsgård kan man opleve Gitte Kragelund Bukholdt og Sabrina Bøg høste med jyske heste og selvbinder. En selvbinder, det er jo bare forløberen til majtærskeren. Faktisk der er rigtig meget på en selvbinder. Der er fuldstændig man til ting på en majtærsker i dag. Det er bare blevet udviklet videre og udviklet større. Men der er selve den måde, som den klipper kornet af på, det er samme, fuldstændig samme system som på en majtærsker i dag. En majtærsker, den slår kornet af strået. Det gør en selvbinder ikke. Den høster kornet på strået, binder en snor om, lægger det i en stak. Så kommer man og samler den stak op og sætter dem op og kører dem hjem og tærsker dem så på et stationært tærskeværk, når man kommer hjem. Det, der er svært ved at køre med selvbinder, det er jo, at vi har det her værk, som bliver trukket af hestene. Så det vil sige, at når vi slår værket til, så bliver belastningen på hestene markant større. Og så har vi vinden, som kører bagved dem, og de skal ligesom kunne tåle det her bevægende, roterende bagved sig, uden at de bliver bange for det, der er bagved dem. Så det er det, der er udfordringer ved at køre med selvbinder, og så er det lidt en udfordring, at vi er så langt væk fra hestene. Fordi hestene går foran en vogn, en lille tohjulvogn, som står foran binderen, og jeg sidder helt ude på et sæde, helt ude bag ved binderen, så der er langt ud til hestene. Gitte og Sabrina demonstrerer også, hvordan hestene i gamle dage blev brugt i en hestegang, eller i et gangværk, som man også kalder det, til at trække landbrugsmaskiner. Det er sådan set bare en lang bom, som sidder ned på et tandhjul, hvor der går en aksel under jorden. Og ude i den anden ende af den aksel, der sidder der også et tandhjul og en gearing. Sådan, at når hesten går en omgang, så har vi en lille remskive, der løber rigtig, rigtig stærkt. Og den kan så trække et eller andet. I det her tilfælde i dag, der trækker den en hakkelsesmaskine. Det kunne også være et tærskeværk, og det kunne være forskellige andre ting, man havde brug for, der skulle drive. Så man kan sige, at det her det er bare en motor, trukket af en hest, i stedet for trukket af benzin eller diesel. Så det kan jo være, at vi på et tidspunkt får brug for vores arbejdsheste til noget andet, hvis vi skal til at finde på noget, der skal drives af noget andet end dieselolie. Min mormor fortæller, at hun sad på bommen der og drev på en lille hest, de havde. Hun kan ikke huske, hvad det var for en slags hest, men en eller anden hest, de havde på den lille ejendom. Hun er fra en ejendom oppe i Vestjylland. Og hun synes, det var frygteligt arbejde at skulle have den hest til at jogge rundt derude hele dagen. Og hvis den så gik for langsomt, så kørte maskinen, tærskværket ind i laden ikke hurtigt nok, så blev der lige banket tre gange på ruden. Og det betød, at nu skulle de lige holde kadencen derude. Ja. Den jyske hest har ry for at have en ganske speciel egenskab. Ja. Hvis man skal sammenligne jyske heste med andre koldblodshesteraser, så har den jyske hest det, vi kalder sindigheden. Og det er faktisk det, man kan savne hos nogle andre racer også. Simpelthen den her fuldstændig indre ro, som de bare er i stand til at præstere. Og hvor de sådan ligesom kan hvile i det, når de bliver stillet en opgave. Det synes jeg er et karaktertræk hos den jyske hest. Den jyske hest har gennem den danske strids- og bondehest rødder helt tilbage til bronzealderen. Den jyske hest er jo sådan, hvad skal man sige, den oprindelige landbrugshest. Det er jo helt tilbage i tiden har der jo været forskellige heste i forskellige egne af landet, og så på et tidspunkt er det blevet standardiseret mere og mere. Og så kom vi til den jyske hest stamfar, som hedder Aldrup Munkedal, og som ligesom blev stamfaren til den jyske hest, man kom til at avle senere hen. Så det går langt tilbage.
Gitte pløjer også gerne med sine heste. Altså, hvis vi kan pløje med en hest, så kan vi alt med den, plejer vi at sige. Så de heste, der har lært at pløje, de er jo simpelthen så trækvillige og så arbejdsomme. Så de bliver rigtig gode at køre med i alle andre sammenhæng også. Men det er kun for fornøjelsens skyld. Fordi... Jamen, jeg er gift med en landmand, der har en stor plov, så han pløjer det hele om igen. Det gør lidt ondt i sjælen, den dag, de pløjer det hele om. Men det er prisen. Vi pløjer, fordi at, det er dejligt at pløje med heste. Det er simpelthen sådan helt meditativt, det her. Bare frem og tilbage, frem og tilbage. Og lyden af ploven, der sker igennem jorden og hestene. Og vi kan høre lærken synger, når vi pløjer med heste. Det kan vi jo ikke, når vi kører med traktor. Gitte Kravlund Bukholdt vil gerne formidle glæden og interessen for at arbejde med hestene. Jeg har lavet mig det der, jeg kalder det en kuskeskole. Ordet findes ikke, fordi det er noget, jeg har begyndt at kalde det. Men hvis man vil lære at ride, så går man jo ind på en rideskole, og der låner man en hest, og så lærer man at ride for noget undervisning. Men det findes ikke så meget af, hvis man vil lære at køre, og slet ikke, hvis man vil lære at køre med arbejdsheste. Så tænkte jeg, det må jeg kunne sætte lidt i system. Så jeg holder kurser, hvor man kan komme fuldstændig fra bar bund, og ikke vide noget som helst om det, og lære om seletøj og redskaber og vogne og heste og... Alle de ting, der skal til for, at man kan, kan komme i gang med at arbejde med sin hest. Der kommer jo også en del, som for eksempel har købt sig en hest, en arbejdshest, som ikke rigtig ved, hvordan de skal komme i gang med den, hvis de gerne vil have den til at køre søndagstur med, eller de gerne vil have, så de kunne redrense i deres urtehave, eller et eller andet. Min makker, som jeg har med her i dag, Sabrina, hun er et meget godt eksempel. Hun er startet med at komme på kursus ned ved mig, og ender nu med at køre med selvbinder i dag. Er der nogen grund til at bevare de gamle arbejdsegenskaber i dag? Jeg mener, det er kulturarv, både at få hesten om at gøre, men også for at bevare den måde, metode, man arbejder med hestene på, og vi, altså maskinerne og sådan hele det liv, der er omkring. Og jeg synes, det giver mening, at hvis man vil bevare arbejdsheste, at man så også bevarer kulturen omkring det, de rent faktisk kunne bruges til. Man kan jo også forestille sig, at man bruger dem i mere moderne sammenhæng, for eksempel når vi trækker træet af skoven. Jeg kommer nogle steder, hvor det er så stejlt, så der ikke kan køre en skovmaskine. Eller ind i en park, hvor man ikke vil have lavet spor. Så giver det jo mening, at jeg går ind med en arbejdshest og trækker de træstammer ud, uden at ødelægge noget. Og så kan jeg efterlade det fint og i orden, uden at have lavet spor, for eksempel. Kunne man forestille sig, at hestene kunne bruges som arbejdsheste i fremtiden? I Danmark er det ikke særlig udbredt, men i de nordiske lande, og så ser man lidt rundt sådan i Europa, så er der også steder, hvor det giver mening, at man har en kæmpe stor bred cylinderklipper til at slå græs på store arealer, som bliver trukket af en hest eller to. Der findes masser af moderne redskaber, som kan, altså effektive og moderne og nybyggede redskaber, som kan trækkes af heste. Det er bare ikke særlig udbredt i Danmark. I Danmark er der under 1000 jyske heste tilbage. Hvordan ser fremtiden ud for et nationalklenodier som den jyske hest? Altså, der er nogle udfordringer med den måde, man har avlet jyske heste på, fordi at populationen er relativt lille, og det gør, at det bliver svært at lave sunde heste. Og det er en udfordring, som man er nødt til at tage meget alvorligt, hvis man vil arbejde med jyske heste. Fordi når der ikke er en ret stor population, så giver det jo nogle skavanker, hvis ikke man passer meget på. Og det er i hvert fald noget af det, der virkelig skal ses på, hvis det er, at man vil bevare den jyske hest.